Kender du det der med at konkurrere lidt med sig selv for at få lidt ekstra spas ind i hverdagen? Jeg tager indimellem en 5 km tur, hvor den får fuld riv for at se, hvor hurtigt jeg rent faktisk kan løbe 5 km. Og jeg har tidligere været under 20 minutter på den her lidt kuperede rute, som jeg løber på. Men i dag, der føler jeg lige, at jeg vil prøve at se, om jeg kan holde tiden. Så følg med her, så ses vi efter turen. Ses. Woo! Det lykkedes. 19 minutter og 48 sekunder. Så kan jeg stadigvæk holde min tid under 20 på 5 km. Men, gud, hvor var det hårdt. Skal jeg have lidt at drikke, have pusten igen. Ses på upgrade.dk. Hej.